nytårsspecial! Kan vi ikke tænde den her egentlig? Velkommen til... Getpartners.com nytårsspecial. Vær velkommen. I dag skal vi lave en klassisk champagne cocktail, som jeg tænker, at vil være oplagt at servere for dine gæster. Den er faktisk nemlig utrolig nem at lave, og det er jo altid et godt sted at starte. Så hvis du ikke er så erfaren i bartenderkøkkenet eller bartenderverdenen, så frygt dig, fordi vi skal nok guide dig gennem processen, og du skal bruge forfærdeligt få ingredienser. Selv Frederik her, min ven, han kan godt lave dem. Og så er det altså, så er det nemt. Yes. Ikke mere snak herfra. Så vi skal bruge noget angostura bitter. Yes, viser den til folk. Perfekt, nogle sukkerknalde. Det har alle hjemme i køkkenet. De fleste har i hvert fald, ellers kan du også godt. Du kan også godt bruge almindelig sukker, hvis du ikke har en sukkerknald. Men vi kan bedst lide en sukkerknald hjemme i barskabet. Noget cognac, vi har en rigtig god en af slagsen her. Hvis du ikke har god cognac, så kan, ja, så selvfølgelig lidt ærgerligt. Men altså kan du også bruge god whisky, hvis det er. Eller god rom. Du kan faktisk lave et twist på den her cocktail med andre spiritusser. Nu bruger vi rom, eller vi bruger cognac, for det er ligesom den klassiske version af den her cocktail. En champagne eller kava. Ja. Og hellere spare pengene på din champagne, hvis budgettet ikke er til det. Og så køb en god kava. Ja. I vores optik, så synes vi, at enten skal du gå fuldstændig op og købe en virkelig dyr champagne, som er rigtig god. Eller også skal du måske tænke, det var lidt dumt at købe en rigtig, rigtig dyr champagne, når du kan få en rigtig god kava til det halve, eller til endnu mindre. Vi starter med en serviet. Ja. Og hvis vi husker rigtigt, så skal vi have en sukkerknald. Ja, oven på servietten, så bruger vi vores Angostura Bitter. Bitter fra Trinidad Tobago, tilbage fra 1824. Så det er en gammel baryler, vi har gang i der. Yes, så bare give den to glas. Skal lige ramme sukkerknalden der. Perfekt. Ja, det var godt. Ja. Ja, så skal du ligesom dirigere den ned i... Fanden med heldig. Ja, det var det med du med... Godt ramt. Nu har vi altså vores sukkerknald med en masse angostura hattet i. Og så tager vi 1 centiliter cognac. Du kan også godt lave den stærkere eller mindre stærk. Det er op til dig. Vi siger hellere en cocktail mere så. Og så den rigtige balance. Yes. Slutter vi af med at toppe med vores kava. Som gerne må være kold. Ja, som da vi netop ikke har noget is i vores cocktail. Nu gælder om at hælde stille og roligt. Det er noget tålmodighed her. Godt. Det er vores champagne cocktail. Så det eneste du faktisk skal bruge er kava, noget cognac, og det er noget angostura bitter. Skal vi lige smage den sådan? Og så en sukkerknald selvfølgelig. Det smager godt. Mm. Og husk, at hvis du ikke har cognac, så kan du også godt bruge rom eller en anden spiritus. Rom, så får du en lidt sødere cocktail. Cognac, så er den måske en anelse mere bitter, men ja, det smager. Husk, vi kommer til at lave en hel del videoer. Gå gerne ind på getbartender.com og følg os, så kan du se mange flere sjove drinks og gode drinks. Jeg tænker, nu er der lige nytårsspecial, så jeg tænker faktisk, at vi lige har en lille gimmick. Vi har nemlig de her bæster her, og vi tænker lige at skyde nytåret ind sammen med jer, så er I friske på det. Ja! Okay, vi skal lige... Hvordan gør du det? Men man må skyde på det. Hvad gør du? Ja, fordi vi har det hele her på Getbartender.com kontoret. Og vi har selvfølgelig snydt lidt, så vi har faktisk en mær. Getbartender køkkenet. Getbartender.com køkkenet. Det er ikke første video, vi laver. Der snyder vi lidt. Så vi har selvfølgelig to af slagsen. Og nu tænker vi lige at skyde nytåret ind. Sammen med, hvordan skal man dreje den der vej. Okay. Skyder det ind med en knald. Så er I klar? Sukkerknald. 3, 2, 1. Fyr. Jeg håber ikke, vi skal bruge det her op, men det er lige meget. Fordi Getbartender.com køkkenet, har vi det sjovt! Og vi har lige fået en ny lærerassistent. Ja, så det håber vi. Han gør det på dem. Ja. Hvis du godt kunne lide den her video, så smid lige noget kærlighed vores vej. Vi har brug for kærlighed. Lige nu har vi kun hinandens. Ja, lige nu har vi kun hinanden, så selvom vi er nogle gode venner, så... har vi også brug for din kærlighed. Gå ind og følg os, se nogle flere videoer. Giv gerne en kommentar på, hvad I gerne vil se næste gang. Så ses vi snart. Skål for Finland! Boom!